Goddag, og velkommen tilbage til min første gård. Vi er lige på vej ned på gården her til morgen. Vi skal ned og lave en masse ting. Køren lige ved at rende tør for foder. Det skal vi selvfølgelig have gang noget ved. Og jeg er ude og vende noget græs her, så det kan blive til hø her sidst uges tid. Og jeg tænker, at det er klar til at blive revet sammen nu og så blive presset. Jeg tænker sådan set, det bliver en af dagens første opgaver, så vi kan få lavet nogle høballer, så vi kan få lavet nogle foder til de køer. Det må jo ikke være måden på det. Jeg prøver at komme herind. Så er det mindst, at jeg lige får slukket lyset. På bilen. Der. Perfekt. Sådan, og slår vi ind. Og ud. Nu skal vi lige have det lukket op. Sådan. Så. Stille og rolig morgen. Det må vi sige. Men det er så småt klar, det er klar. Det ser fint tørt ud, det her. Så det er sådan set bare at komme i gang. Nu er vi nået den 10. maj, er vi kommet til. Og konten siger 2 millioner. Og 12.000. Og her var Bambi. Nu skal man ikke blive bange for mig. Jo, den er der. Og her er vi. Og jeg har ikke gjort klar. Den der starter. Sådan. Det bliver spændende at se, om det her det kan lade sig give sig. Men for lige sådan at vende tilbage til den nye grund, jeg fik købt mig deroppe. Med oliepumper og alt det der på. Det hele er i orden nu. Der er tilladelse til at pumpe olie, og jeg har fået afsat til et, hvad hedder sådan noget, et olieselskab, så der er lavet aftaler på det og det hele. Så nu er det sådan set bare kommet gang med at pumpe på livet løs. Hvis man kan sige så. Der er jo ikke noget at kigge på pumperen, og der var ikke det helt store galt med dem og så videre, så jeg er fuld i gang. Og jeg tænker, at det første salg det kan blive her om en måned eller to. Jeg vil sige, hvor meget de når at pumpe op. Jeg ved ikke, hvor meget sådan nogen lige kan pumpe i. Jeg siger time eller måned, nu ved man gør med sådan noget. Men da, hvad må vi få at se? Hvad må vi få at se, ja. Nu skal vi i hvert fald rave det her hø sammen. Og så skal vi lidt presse. Så må vi se, hvad vi finder på bagefter. Og vi skal en tur op til forhandleren efter en busk ud, og så vi kan få klippet nogle af de buske. Og så videre dernede på den nye grund. Det kunne måske godt tænkes. Åh, det gjorde det der. Ramt lige træ. Det gik. Jeg træder hen, hvis bare lige sidelands. Så. Hvad har vi ellers fået tiden til at gå med? Det er lidt begrænset. Hvis nu vi lige gør sådan her. Det kommer lige ikke helt ud i hjørnet, jeg gør det. Jo, det er faktisk ikke. Tæt på faktisk være rofin, det der. Det gik lige nøjagtigt. Det gik lige nøjagtigt. Men det er som om,
for at snakke om helt andet. Som om biogassen der, den godt lige nok, de kan... Ja, den godt kan følge med. Den er i hvert fald blevet bedre, siden de har været der og kigget på den. Den kører noget mere igennem nu. Og det er egentlig også det, jeg ønskede. Det var også det, jeg ønskede, man skulle. Så det var helt perfekt. Men om det er nok til at kunne køre alt det igennem, som der bliver produceret af møg og af gylde, det tror jeg ikke. Men ja. Så må vi køre noget ud, som det ikke kommer igennem biogassen. Det er jo ikke noget, der er. Ja, slipper jeg nok ikke for at købe en møgspreder alligevel. Men sådan det jo. Nå. Hvad skal vi her? Skal vi prøve at sætte en GPS op? Og lige for at se, hvad... Hvorhen vi lander henne. Det bliver nok skævt her til at starte med, men det er ikke noget. Men de lige rammer et rigtigt spor. Nej, det er også okay. Det er okay. Så. Kan vi gå rundt her? Så vi kan ramme et spor her, så. Sætter vi der. Så er det bare for at rive det her sammen i en fart. Så de stærke spørger, de kan få noget space. Ej, de har noget, men det er ikke ret meget. Jeg tror, det går enten en dag eller to, så... Så det er ikke nok mere. Det er nok hellere for at lave noget sammen. Ja. Der er ikke sådan lige umiddelbart nogen kalde på vej endnu, hvad jeg lige har observeret igen. Men ja, det kan jeg komme for med. Det går ikke heller. Jeg kører bare den anden vej. Jeg skal ikke komme an på det der. Det er ikke skældt, når man har GPS der. Der kan man sådan køre lidt mere, som man tillader sig her. Sådan. Det er vi snart over det her. Nu bare lige frem og tilbage her, så er lige den sidste for her til sidst. Så vi får to for her, det er altså bedst. Men det nemmeste det er lige at... Går det? Det går ikke. Det kan jeg godt glemme. Nu skal vi tilbage. Sådan, så går den. Så. Hernede så forvent. Så får I et stykke musik. Og så får jeg revet det sidste sammen. Og så tager vi den. Bagefter. Den kan ikke lige, den er ikke bred nok til, at man bare lige kan vende den her. Jeg kan godt tænke mig, at den er bredere og rive. Ønskelisten, den er jo lige så lang, som jeg ved ikke hvad. Det gik ikke det der. Det er nemmest at tage vandet skar. Ja, det er ikke nemt på den her kile mark her. Jeg har ikke sådan en reelt stor firkantet græsmark. Så ned med den. Så. Det gik jo galt det der.
Ey. Big ego here. Skandaløst. Sådan, så prøver vi her. Lige får et stykke musik, og så Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Få den presserne frem. Så vi lige er presset på hurtigt ballerne, har jeg sagt, og så fodrer de kører. Her kan vi ikke gabe over det hele. Den gik ikke, nej. Det var da forsøget der. Det er nok svært at bakke den her, når den drejer så meget derinde. Jeg prøver at rive en
streng mere her. Sådan. Jeg skal lige komme rundt om her. Det gav mig ikke, nej. Ej, jo, jeg tror, så skal vi lige få den sammen. Og lige få den ud igen. Rundt, det skal vi da. Sidste dreng her afsted. Sådan. Så er det en tur til enden her. Bum, alum, alum. Det bliver godt, det her. Kan vi lige rive lidt herud, så vi får det der skubbet lidt tilbage ind på marken. Op med den. Og få pakket sammen. Og når jeg lige går over og vaske den her. Med det samme. Sådan. Ja. Vi skal lige være traktoren også. Så den op her, vi skal finde ud af pres. Og ind til det, John. Mega lækker lige for at lave de to marker sammen. Nu håber jeg, der bliver en masse høbald ud af det. Der er ikke mange, der bliver. Skal vi gætte? Og der bliver omkring 16 høballer. Sådan cirka. På de to marker. Jeg kan også jeg gætter helt på her. Sådan. Der må jeg omtage. Så vil jeg bare gerne rive det ind. Hvis vi kan. Den er lidt levende at bakke med. Hvor den bor henne? Den bor nær, siger han. Nå, prøv at se, om vi kan. Man bliver helt stille, når man skal kontrast sådan. Der er afsted. Ud og få kop den der. Jeg håber, det var på den tid. Optag. Fetolen. Slanger og ledning. Og lift armen. Perfekt. Så skal vi have presseren på. Skal også lige presse. Så tænkte jeg egentlig bare lige, at vi starter med at presse den lille mark derovre. På den anden side af vejen, så kan jeg altid lige se, om jeg får presset den her hjemme. Jeg tog en afslange. Sådan. Jeg ved, hvor mange balle det giver dig. Jeg tror, vi er så heldige, at vi kan tage balleskud med, vi kan tage noget af det. Skal vi
kan bare spyde på alligevel, hvis jeg ikke har fået det, så det slipper jeg nok ikke for. Sådan. Vi skal se, hvor det kommer nu her. Radioen starter op over, så ingen gik op den. Og så er vi ellers fuld gang med at lave høb. Høballer! Jeg er gerne med at lave høb længe. Nu er jeg gerne med at lave dem til baller. Sådan. Skammen presser her. Det går hjem godt. Hvad er klokken? Den er 13. Ja, ja. Det er sådan en smule småsulten, men det er ikke helt noget. Jeg synes, vi har givet, vi kører noget af space. Det må være målet med. Det kan man da give nogen baller, men jeg har lavet en. En halv omgang, sådan cirka. Ah, 2,7 baller ud herovre. Sådan cirka. Det tror jeg. Det tror jeg. Vi prøver at se, hvor mange baller kan det egentlig være på selve presser. Sæsken. Der kan være... Der kan være 2 her på. Jeg vil aldrig lade mærke til, at der kan være der på. Nå? Nå om det. Skal jeg ikke det? Sådan. Jeg håber ikke lige, det kommer nogen her. Nu bruger vi lige vejen som en slags forær, så vi lige kommer ordentligt ind på de næste skala. Sådan. Jeg tænker lige, at jeg var til at presse den mark her i en fart, og så... Men vi skal have fået det kørt bagefter, så... Jeg tror godt, jeg ved, hvad planen den bliver. Vi ser, hvad klokken er nået at blive, men de skal have fået os. Så der er ikke noget at komme efter. Så vi ses lige om snart. Så er jeg tilbage igen. Så er vi færdige med at presse det her. Lidt mark her. Vi har 1,5 balle i presseren. Knap 2. Nu har vi 2 balle herude på skyd, og så har vi 2 der. Så det er blevet til knap 6 baller.
gav det ikke på 7, det tror jeg ikke. Så det gav det så ikke så godt, som jeg godt kunne tænke mig. Men nu kan vi komme ned og få lavet noget foder til køren. Jeg ikke kan se den drygt her. Jeg har ikke håbet, at lige kunne se en, der står her og snakker med mig, så bliver han da kørt ned. Han eller hun eller hvad det måtte være. Ja. Kan vi lige få den der tømt? Den kommer ud der. Super. Så kan vi lige få den her kørt ind. Sådan cirka her afsted. Sådan. Så skal vi egentlig bare have presseren koblet af og fat i fodermixeren og det ene med det andet. Og så man kan bruge lige her. Når jeg siger, at jeg får presset resten af dag, eller det første lige her i morgen. Nej. Vi to slanger og trække. Sådan. Så. Dejlige køer. Så er det ved op over, I får noget frisk fôr. Det er I nok glæde jer til. Der er stået. Og P2. Det er ikke nødvendigt, hvis vi egentlig bare lige har trukket den lige ud, så vi kan få ploppet noget i. Sæt. Så. Der er lige en lille dag, der kan være der. Frisk presse. Det er ligesom sådan en juice, vi er ved at lave. Det er det ikke. Det er det dog ikke. Lidt mere end her, når vi tager den i silage. Den skal lige have plastik med. Det er ikke alt for godt at få kørt med det her plastik heller. Sådan der. Den var over i. Og hvad? Hvad? Så? Oh. Det var højt nok, det der. Både med en hjørne. Slip. Ja, tak. Og se, om vi kan finde handballe. Nu tager jeg lige tage taget der. Okay, der så. Vi skal lige næste nogle mineralfoder. Jeg
Jeg har lige fat i skoen. Nå, så er der ikke mere mineral for mig. Nu må vi da op på fabrikken efter. Nøj. Nå, kan vi komme herop? Ned af vognen her. Skal vi smide den op ad væggen igen. Oho. Det var lige frisk nok det der. Hvad er den? Kan du så? Det vil den ikke. Nå. Jeg kan også bare få det blik den der. Ja, den kan så. Det er ikke mere mineraler for, du ikke? Du var ikke lige klar, hvor det var så lav vand i den. Nå. Vi skal have noget halm i. Noget halm i, ja. Så kan det bare fyldes op. Jeg tror ikke, det hele kan være der. Men vi tager det, vi kan. Det er vist, hvad den er. Sådan. Så har vi snart fået den. Ej, klokken er snart 4, mand. Med at blande, så det kan blive blandet godt, selvfølgelig. Nå. Jamen, så når jeg ikke ret meget mere af lige give det her for her. Til kreaturen, det kan jeg godt se på klokken. Jeg er bare med at få lukket og komme hjem. Men det er også fint op for at rive sammen og få presset det meste af det. Så. Det er jeg egentlig godt tilfreds med. En stille og ro der. Nu er vi godt til forhandleren der efter sådan en buskruder, men så må vi gøre det næste gang. Jeg kommer op og får ryddet op, op på grunden deroppe. Det er olie i pumperen. Så. Ja, der er foder. Kan jeg gøre. Ja, det er godt. Jeg har set, man kan få sådan en stassen af blander, og så må vi faktisk have op i vognen og det ene med andet, men man skal også have for den stassen af blander, og så ud til køren, så jeg ved ikke, hvordan det var ledes, men det kan jo ikke være den mixervognen her i hvert fald, så jeg ved ikke, om det giver noget med det i at have sådan en, der skulle være noget mere i den. Højst og sygt, kan jeg forestille mig. Nå, vi slukker den. Så træder vi den her om og tager det igen. Og så kan vi lige komme så langt frem, så vi faktisk kan se, hvad der er, vi foretager os.
den der halmspreder der, snitter, hvad vi skal kalde den. Der er stadig. Ud at koble den af. Det er to slanger, stjert. Hvad er en ballespil? Prøv lige at beholde og bruge lidt nu. Prøv at holde lige på lidt nu, ja. Sådan. Så. Få slukket her. Ud. Den der er lukket. Så er jeg bare for at lukke jer nede på gården, og så må det være det for i dag. Nå, det var så lidt bygt, Bambi. Det var godt. Ja, så må det være det for i dag, ja. Så jeg vil sige tak, fordi I ser med. Og jeg håber selvfølgelig, at I har nyt en dag på min første gård. Eller endnu en dag på min første gård. Så kan I have det rigtig, rigtig godt til at ses næste gang. Hej hej.